i orden, klar. Du kan ret på den. Og du husker lige at give efter, når hun hakker. Igen, flyt på en. Cirkel på, cirkel på, cirkel på, cirkel på. Begge cirkler. Bliv ved der. Bliv ved. Bliv ved, klar. Bliv ved. Bliv ved. Bliv ved. Bliv ved, indtil den kommer med den rigtige løsning. Begge ben flyt lidt. Kom, bliv ved, klar. Du må ikke stikke benene væk fra den, bare fordi den går i trav. Sådan, spænd af. Højre side ind der. Så længe du spænder af, når hun kommer med den rigtige løsning. Og giv hende en anelse mere plads på tøjlen, klar, så se hvad der så sker. Svær at sidde på? Okay. Så. Kom, bliv ved der, Klar. Ja. Skal vi have lidt galop også? Ja. Tænke. Der var et hul mere. Skal vi her, klar, samme arbejde, og så går du lidt med på hånden og spænder af. Når du selv tænker den rigtige vej, så er du nødt til at følge med. Svinken på. Den slap godt af deroppe, klar. Den slap godt af. Lidt med på hånden, ikke op? Så du kommer til lige at have lige hårdt op fat i. Kom, bliv ved, klar. Og lige give lidt mere plads på tøjlen og se, hvad der så sker. Stadigvæk støtte op på den udvendige, så går fat om udvendige side. Godt, klar. Skal vi lige have en skridt frem? Er det hårdt?